Frederiksen. Og velkommen. Og godmorgen. God mandag. Klokken den er 10:10. Det er så blevet mandag den 13. april. Og en ny uge startet. Men jeg tror også, det er første påskedag eller et andet påske. Jeg tror, det er første påskedag i dag mandag. Og så anden påskedag tirsdag. Og så det er derfor, skolerne de er åbner onsdag den 15. april. Men jeg vågner op nu her, godt slumdrukken, så jeg går i gang med, at jeg tror, jeg spiller lidt videre det der City Skyline. På samme by, som jeg uploadede 8 timer der. Jeg har lavet en monster video. Yes, mine danske videoer om madskole og alt det der, det kom meget sent i nat. Det er, fordi jeg uploader nu med Google Chrome. Google ejer YouTube, så de understøtter ikke mere den der gamle Microsoft Internet Explorer. Der havde jeg det problem, at min upload stoppede 100.000 gange. Det problem har jeg ikke mere nu med Google Chrome, der stopper min pause min upload, ikke, så jeg ikke sætter det til igen og igen. Nu til gengæld, når jeg putter 7-8 videoer til upload, så uploader de alle sammen samlet samtidig. Og så satte jeg den der monster video på næsten 9 timer, satte jeg til at uploade samtidig med det andet, så sløver det jo alle mine videoer ned. Yes, jeg er ved at lufte ud her. Så har jeg lavet en plastikpose med lommeletter. Det tror jeg, jeg vil gøre også med mine servietter her. Bare en nettopose. Jeg køber ikke flere servietter sådan lige nu, det kan godt være, at jeg køber, men jeg skal også have plads til at have dem et eller andet sted. Ellers så kan de jo... Yes, men jeg kunne selvfølgelig også begynde at stable dem op her ned under dem, det har jeg ikke lyst til. Fordi jeg kunne godt vende de der om, og så begynde at stable servietter op her. Det er nogen, der vil glide ned hele tiden og irritere mig, det der. Yes, jeg kom i tanke om, at det kunne være, at jeg skulle købe to mere af sådan nogle kæmpe... To kæmpe pakker, family pack for 24 ruller i, hvis jeg skal bestille igen. Men så kan jeg vaske lidt op på et tidspunkt. Så har jeg en hakkebøf her til de her kartofler her. Og brunsovs. Og jeg er sådan tør for mad, men på dage så kommer der for... Ja, det er så for næsten 1000 kroner, fordi jeg lige lavede en tillægsordre. Jeg fik lavet en tillægsordre, men det var mere noget land. Det var vist mere noget chips. Chips, poser, kris og sådan noget. Men der kommer en masse ting, jeg kan bruge, som 21 pakker rugbrød og sådan ting. Nej, jeg kan ikke huske, hvad jeg bestilte, og så har jeg også bestilt mere chokolade og sådan nogle ting. Jeg har smadsket ud med mine... tømme skraldeposer, og så skal jeg ned med mit reklamer og sådan ting. Og ned med flaskerne i mit kælderrum. Jo, jeg har også bestilt, jeg tror jeg fik bestilt 6 billige colaer mere. Og jeg kan ikke rigtig huske, hvad jeg bestilte, men det var for noget, jeg synes, jeg kunne bruge. Og så er det også noget, jeg har. Der er jo lang tid tilbage til maj måned, ved at skulle den 13. Den 13. april, vi er jo ikke engang midten. Men det var bare sådan en lille video herinde, jeg sendte mig til at spille 10 timer måske. Problemet er, at jeg har mega min ryg, jeg er jo stiv, så jeg bliver nødt til at sådan stoppe med at spille sådan snart. Jeg kan ikke sidde så mange timer på den der stol, fordi jeg er så overvægtig, min ryg den er så helt ødelagt. Yes, og det blæser sådan godt i dag. Ellers jeg skal også have skrevet et budget for maj måned. Det tror jeg, jeg vil sætte mig og gøre, når jeg har uploadet den her video. Så vil jeg lave et budget. Det er det samme, som det her måned, bare minus. Jeg havde en forsikring på lidt over 700, og jeg havde betalt mit afdrag til retsskat på forhold på lidt over 500. Så det eneste forskel, der er, det tror jeg, jeg har 200 kroner ekstra. Og så skal jeg ikke betale min havne,
Du. Jeg skal ikke betale, så jeg beklager, jeg står lige og næsten skal nyse. Jeg lige. Nej, jeg skal ikke, jeg har ikke regning på lidt over 1000 til mit sejlklub. Jeg skal nu puste næse igen. Ja, sådan er det at have høfeber eller pollen, når vi nu har. Så har man det sådan her hele året. Og ja, når der er sådan noget coronavirusudbrud, så er det altså ikke særlig rart at have det sådan. Og man kan ikke stå på gaden og lyse sådan her, så folk vil jo springe væk her. Nej, jeg tager en dag ad gangen nu, og mit umiddelbare mål der er for at komme frem til, til at få min pension igennem til 1. maj. Og så få betalt min regning. Og det er sådan set mit lille mål, og den lille lyspunkt jeg har nu, det er at jeg skal lyse igen her. Yes, sådan er det at have høfeber. Nej, jeg betaler sidste afdrag på den her gamer-laptop. Næsten 600 kroner, så de penge har jeg så ekstra til 1. juni, men der er så lang tid til. Det er jo om 2,5 måneder. Det er jo hele tiden noget, der ligger så langt ud i fremtiden. Det er noget, jeg ikke sådan rigtig kan bruge til noget nu. Og også 1. juli har jeg 300 ekstra. Jeg mangler 2x300 kroner på det der campingudstyr. Det er stadig noget, der ikke hjælper mig sådan lige nu og næste uge. Det er så okay, jeg har 300 kroner ekstra om 2,5 måned. Jamen, det er ikke noget, der har forandret mit liv. Det gør jeg bare, jamen, så kan jeg købe en pose mad ekstra online, som jeg har brug for. Kan jeg købe noget mere lækkert, så kan jeg købe en bakke kød eller et eller andet der. Jeg burde også komme ned i kælderen med den her. Det var en fejl, de gav mig. Den havde jeg købt sådan en, der... Jeg har bestilt sådan en klap sammen grill, som man kan have. Nu skal jeg puste næse igen. Nej, jeg har bestilt sådan en grill, man kunne klappe sammen i metal. Sender de mig også en kæmpe bålsted. Så nu har jeg snot ud af næsen. Nej, sådan er det hele tiden nogle gange, og det er simpelthen hver femte nu. Det er derfor, jeg har købt 5.000. Men det her skal jeg altså nok få brugt. Der er nogen, der tror, at så er der til 10 år. Jamen, det er der, hvis man pusser næse en gang om dagen. Men hvis man pusser næse 30 gange om dagen, jamen, så er der måske kun til lidt over et år papir der. Men lige nu, jeg pludselig ikke at spare på noget som helst nu. Nej, ja, min køkkenrulle vil jeg jo løbe tør for nu, der har jeg kun, eller kun og kun, jeg har de der pakker der. Der er 1, 2, 3, 4, 5, der er 10 pakker der. Der er 40 ruller køkkenruller, jeg bruger der 2 pakker om måneden, 1, 2, 3, 4, 5, okay, der er altså nok 5 måneder der. Men at tiden går altså også stille og roligt. Og jeg skal nok få brugt alt det her papir. Men jeg køber nu ikke mere fra maj, juni og juli. Jeg køber ikke mere papir. Fra august af kan jeg købe lidt. Det går an på, hvad jeg sådan kan se. Det ene sted, jeg køber, har også billigt toiletpapir. 8 ruller for 11 kroner. Det er altså ikke mange penge. 110 kroner, jeg kan få 80 ruller. Billigt toiletpapir. Det kan godt være, at jeg lige skulle gøre det. Så jeg bare har en masse billigt toiletpapir, også 10 kroner. Jamen nu helt så det der. Det koster altså 70 kroner per pakke. Det er dyre der. Det var så 24 ruller for 70 kroner. Der er 140 kroner. Der vil jeg kunne få 12 pakker. Der vil jeg kunne få næsten 100 ruller. Yes, men til gengæld er det ikke særlig god kvalitet. Nu er klokken 10. Yes, 10 minutter. Yes, jeg vil bare stoppe videoen her klokken 10. Og yes, klokken.